Dags, vi skal sælge Office 365, og for at gøre det har vi lavet en reklamefilm. Den reklamefilm indeholder en masse forskellige ting, og det vi har tænkt os at gøre først, det er, at vi tager en ung studerende, der skal lave noget gruppearbejde sammen med sin gruppe, og de skal aflevere en opgave. Det han gør, han tager så hen til sin gruppe, og så, da vi kommer dertil, så deler skærmen sig i to. Vi har en venstre side og en højre side, og på den højre side, der har de Office 365, og på den venstre side, der har de ikke Office. Og der 365. Og der viser det så, hvordan det går galt, altså på den venstre side, hvor de ikke har Office 365, fordi de kan slet ikke holde styr på deres papirer, de roder i dem, der er bunker over det hele, og rodet, de kan ikke holde styr på det. Mens dem over på den højre side herover, som har Office 365, de har en sky over hovedet, hvor alle deres dokumenter er i. Så når de skal have det rigtige dokument, så går de op, tager fat i et, arbejder på det, og så kan de lægge det op igen. Mens herover der har de en kæmpe bunke, hvor de slet ikke har styr på det. Så får det selvfølgelig lidt hyggeligt, så der kommer ind med lidt kaffe og te. Herovre på den venstre side kan de slet ikke finde ud af, hvor det skal være, så de stiller det faktisk oven på papirerne. Mens på den højre side, der er der masser af plads på bordet, fordi alt er oppe i skyen. Så der stiller de det der, og så hygger de sig med en kop kaffe. Det ender selvfølgelig med at gå galt herovre, at fordi bakken står heroppe, så vælter den, og så kommer der kaffe ud over det hele. Og så sidder de der og prøver at redde deres kostbare dokumenter, for de har ikke andet end det her, det er det de har. Men herover, der sker der også det, at de spiller kaffe, men det er fordi de high-fiver, fordi de er så glade. Så der kommer kaffe på dokumentet, og siger, ej pokkers, men ligegyldigt, tager det, smider det væk, nummer det nyt op for skyen. Derfor kan Office 365 redde dig i sådan en situation. Og det der så til sidst sker, det er, at så begynder de herovre at pakke sammen og smutte hjem af, fordi de er færdige, de har masser af tid. Mens de herovre, der har bøvlet hele dagen, de har ikke mere tid. De har ikke brugt al deres tid, så de sidder bare og arbejder, mens de andre går hjem. Og så til sidst skal de så aflevere, og så herover ligger der en perfekt hvid opgave i et chatek, der ser perfekt ud, navnene står der hele muligt. Herover der ligger der papir, der er lidt krøllet, og der er kaffepletter, fordi det er simpelthen gået galt. Så derfor skal man have Office 365, og det er det, den her reklamefilm viser. Spørgsmålet er så bare, hvorfor har vi valgt at lave en reklamefilm? Det er fordi vi ved, at mange unge og studerende er meget på YouTube, hvor de ser videoer, selvfølgelig. Og så inden det kommer der en lille reklame, og den reklame kunne vi godt tænke os, at var vores reklame. For så kunne de se den, og det er meget bedre end for eksempel sådan noget som pop-up ads, der kommer op og siger, køb Microsoft Office 70 kroner om måneden. For der har man bare lyst til at trykke på krydset og få det væk. Især i forhold til vores, der kommer med lidt lækker musik, og du kan perspektivere til dig selv, der sidder og arbejder med en gruppe. Så derfor synes vi, det rammer rigtig godt, hvad de unge gerne vil have.